Velkommen til Kageklubben. Vi vil fortælle jer om strøm, og strøm det er elektroner af bevægelse. Vi vil komme nærmere ind på noget om spænding, modstand, strømstyrke, Ohms lov, proportionalitet og omvendt proportionalitet. Spænding. Hvad er spænding? Jo, spænding det betyder en forskel i spænding mellem to komponenter eller to punkter. Og i Ohms lov, der bliver U'en brugt, og det står for spænding. Og spænding det bliver målt i V, altså volt, og i normal stikkontakt, du finder derhjemme i hjemmet, der er der en volt på ca. 230, og det er ikke så meget, hvis du går og sammenligner med et lyn, hvor der kan være over flere millioner volt i, men stadig kan de her 230 volt godt være farlige. Definitionen for spænding, det er energi per elektron, og det vil også sige, at hvis du har 3 elektroner, så vil der ikke være lige så meget energi i forhold til, hvis du havde 1000 elektroner. Så vil der være en meget større energi. Og jeg er kommet op med et livsnært eksempel, bare for at gøre det lidt lettere at forstå alt det her med spænding og sådan noget, for det kan godt være svært at forstå. Hvis vi tænker på, at vi har en elastik her, lige nu, jeg håber I kan se den, men lige nu er den helt slap, og det vil også sige, at spændingen den er virkelig lav lige nu, men hvis jeg går hen og spænder, strammer elastikken op, så øger jeg spændingen. Og derved vil man også kunne sige, at der faktisk går flere elektroner, og der vil dannes mere energi. Fordi elektronerne de har meget mere plads at bevæge sig på. Og det var det med spænding. Strømstyrke. Hvad er strømstyrke? Strømstyrke det defineres som ladning per tid, hvilket vil sige, hvor mange elektroner der løber igennem per tid. Og strømstyrke det måles i ampere, som forkortes A. Bogstavet for strømstyrke det er I, som kommer fra ordet intensitet, hvilket giver meget god mening. Det er det strømstyrke handler om, intensiteten eller styrken. Og man kan sammenligne det med folks bevægelse ind i en bus. Nu flere mennesker, der går igennem en bus ind ad døren per sekund, nu højere er strømstyrken. Hvorimod selvfølgelig, hvis der ikke er så mange mennesker, der går igennem bussen, så er der en lavere strømstyrke. Det er også strømstyrke, som har noget at gøre med, hvor kraftigt ens pære lyser. Så hvis der er en lav strømstyrke, så lyser pæren ikke så meget, som hvis der er en høj strømstyrke. Og så lyser den rigtig meget, fordi der går flere elektroner igennem ledningen her. Så er vi færdige med at fortælle om strømstyrke, og det næste er modstand. Modstand. Hvad er modstand? Modstand definerer sig, hvor vanskeligt det er for elektronerne at komme igennem ledningerne. Modstand det måles i ohm, det er ohms tegn, og variabels bogstav for modstand det er R. Jo større ledningen er, jo større modstand er der, og jo dårligere ledende materialeledningen har, jo større modstand er der igen. Og jo mindre tværsnitsareal ledningen har, og tværsnitsareal det er det rum, hvor elektronerne kan bevæge sig. Og hvis det er meget småt, så er det også svært for elektronerne at komme igennem, og der er mere modstand igen. Og det var det om modstand. Hvad U, R og I det står for. U det er spænding, R det er modstanden, og I det står for strømstyrke. Så det man kan gøre ved den her, man kan ligesom forestille sig, at der er et gangetegn mellem R og I, og så er der en divisionstegn mellem U og R og U og I. For eksempel hvis man nu gerne vil finde ud af, hvad U er, og man kender R og I, så kan man holde hånden over eller U, og så siger den formlen, at man skal gange R med I. Så U er lige med R gange I. Hvis nu man gerne vil finde ud af, hvad R er, så siger formlen, at man skal dividere U med I. Og til sidst I, der dividerer man U med R. Hvis jeg skal give et eksempel på det her, så kunne det for eksempel være, hvis nu man kendte U og R. Hvis man vidste, at spændingen den var på 20 volt, og man vidste, at modstanden den var på 5 ohm. Så siger formlen, at hvis man skal finde I, så skal man dividere U med R. Så vi dividerer 20 med 5, og vi får så resultatet, at I er lige med 4 ampere. Så er vi finito med Ohms lov. Jeg skal fortælle om proportionalitet. Og proportionalitet det er, når den ene går op, og den anden også gør. Og x afhænger af y, det vil sige, at hvis x går op, så gør y også. Man kommer med et eksempel. Hvis man går ned og putter flasker i en flaskeautomat,
Så jo flere flasker du putter i, jo flere penge får du. Det er proportionalitet. Hvis man kigger på det i forhold til Ohms lov, som er et tegn her, så hvis R eller I, altså de her to nederste, er konstante, så er der proportionalitet mellem de to resterende. Sådan. Som Rosalind sagde, så når et af de nederste bogstaver de er konstante, så er der proportionalitet mellem U og I. Og jeg vil gerne vise et eksempel, som hører med til vores kageklub-tema. Og det går ud på, jo flere kager vi godt vil have, jo mere skal vi betale. Og for eksempel, hvis beløbet det er 100 kroner på 5 kager, og en kage koster 20 kroner, så er stadig konstant, når vi for eksempel fordobler, eller ikke fordobler, men stiger 5 kager op til 8 kager. Og så siger vi, at 20 kroner, det er stadig det samme. Per kage, nemlig. Og det er ligesom her, hvor R så er konstant. Og så stiger 100 kroner jo til 160 kroner. Og så er der proportionalitet mellem U og I, fordi R stadig er konstant. Omvendt proportionalitet. Omvendt proportionalitet, det er, når den ene den går op, men den anden så går ned. I forhold til Ohms lov, så er det øverste bogstav, altså U, spændingen, som skal være konstant for, at der er omvendt proportionalitet. Så er der nemlig omvendt proportionalitet mellem R og I. For eksempel, hvis nu man får R til at gå op, så vil I gå ned. Vi alt, og R er pris per kage, og I er antal kager. Og ved proportionalitet, så var det R eller I, der skulle være konstante, for at der var proportionalitet. Ved omvendt proportionalitet, der er det U, det øverste bogstav her, som skal være konstant, for at der er omvendt proportionalitet mellem R og I. Så hvis vi fortsætter med vores eksempel her, så er det nu i stedet for R, så er det U, som vi skal gøre konstant. Hvis vi har givet et eksempel hernede på, at U det skal være 100 kroner, og en kage den for eksempel koster 20 kroner, så vil det sige, at man køber 5 kager. Så 20 gange 5, det giver 100. Hvis man så gør det, at man får R til at stige, altså kagens pris, til f.eks. 50 kroner, og U den skal stadig være konstant, altså 100 kroner, så kan man lige holde hånden over U, og så kan man se, hvad til gang R med I. Så vil jeg til at sige, hvad skal man gange R med 50 gange 2, for at det giver 100. Det vil altså sige, at hvis man gør U konstant, så vil det sige, at nu mere pris på kagen den stiger, nu færre kager kan man købe, hvilket vi kan se her. Og det var det med proportionalitet og omvendt proportionalitet, og så er det videre til effekt og energi. Okay, effekt. Effekt, det bliver målt i W, også kendt for watt. Og alt det her med watt og effekt, det er ligesom, det måler, hvor kraftigt pæren eller motoren virker, eller man kan også sige, hvor meget energi den bruger over et bestemt stykke tid. Og når man skal beregne watt, så siger man V, altså vores volt, som er spænding, gange med A, som er amperen, altså vores strømstyrke, og derfor får du så det her watt. Og hvis vi lige tager et eksempel med det, så hvis vi bare tager et regnestykke, så kan vi bare sige, hvis vi har 4 volt ganget med, lad os sige 5 ampere, og 4 gange 5, det giver 20, og så har vi så 20 watt. Energi. Energis definition er evnen til at udføre et arbejde eller opvarme noget. Det måles i joule eller kilowattimer, og 1 kilowatt-time det er 3.600.000 joule. Og jo længere tid et apparat eller en lampe det brænder, jo mere har den brug for elenergi. Og det er som, jo mere du dyrker motion, jo mere har du brug for drikkevarer eller mad. Ligningen det er elenergi eller med effekt gange tid.
Og vi kan tage et eksempel, hvor vi bruger en 6 volt, kan jeg lige sætte det her, en 6 volt 0,5 ampere her, og så bruger vi den, og så siger vi 6 gange 0,5, og det giver 3, og det er 3 delt med 3 watt, og det er så 3 watt. Og så skal vi, hvis jeg nu giver et eksempel, så kan vi sige, at en computer bruger 150 watt, så du kan faktisk have 50 6 volt 0,5 ampere her, ja, til 150 volts computer. Og så har vi fortalt om effekt og energi, og så er det videre til vores kreative produkt. Kageklubben har besluttet sig for at komme ud og løbe for at tabe nogle kilo. Men hvad sker der med deres hastighed, altså deres strømstyrke, hvis der kommer modstand på deres vej, når der stadig er den samme spænding? Det skal illustreres. Vi har bedt kageklubmedlemmerne Elektron 1 og 2 om at kæmpe deres allerbedste. Elektron 1 har ingen modstand, mens Elektron 2 må kæmpe sig gennem den her kringlede vej. Elektron 1. Elektron 2. God kamp. Hvad sker der med hastigheden, altså strømmens styrke, hvis spændingen gøres højere, når der er konstant modstand? Det vil vi prøve at illustrere. Vi har sat en kage for enden ved målet hos elektron 1, men det har vi ikke gjort hos elektron 2. Er det rarest at være ved et mål, hvor der er en kage, eller et mål, hvor der ikke er en kage?